Hej! I dag der kom jeg til Paris i morges ved 10-11-tiden, og nu er klokken sådan cirka 7, men jeg har ikke filmet noget, fordi at det har været lidt kaos faktisk. Vi skulle virkelig tidligt op, og det var sådan ret hårdt generelt, og så skulle vi flyve 2 fly, så det var med mellemlanding. Det gik egentlig fint, så kom vi til Paris og ind til byen sådan cirka til 12-tiden, og så fik vi noget frokost og sådan lidt. Og nu har vi så ikke spist siden, og klokken er jo som sagt 7. Vi skal til Harry Styles koncert, min kæreste og jeg. Og den starter sådan klokken 8, så vi er lidt tidspresset her. Men det hele det kommer så egentlig af, at vi skulle med et tog hjem fra centrum, og så skulle vi skifte til et andet tog. Og så sker der så det, at det her tog, vi skulle kun have været et stop, og det ville have taget 3 minutter, men det endte med at tage 2 timer. Fordi der var et eller andet med elektriciteten, der ikke virkede eller noget. Det var det eneste, vi fangede på de 2 timer, fordi de snakkede kun fransk. Altså sådan alle servicemeddelelser over højtaleren var franske. Så vi fattede ikke, hvad der skete andet, end at vi var stok. Så det ødelagde ligesom ret meget tidsplanen, så vi har klaret alt det her rimelig hurtigt. Nu står vi her og venter på en Uber, men jeg er sikker på, at vi nok kan nå det hele, fordi Harry han går først på klokken 9:15, og det er opvarmningen, der starter klokken 8. Men vi har som sagt ikke spist, så vi er sådan lidt, vi skal også bare lige finde noget mad. Men det har vi aftalt, at vi bare gør derude. Okay, så mit outfit for i aften er en taske fra Genbrug. Den er ikke en del af mit outfit, men altså jeg har den på, I guess, så... Og så har jeg et sæt fra Viomode fra sidste år, og så en Genny t-shirt, og så nogle sokker fra Mexico, og mine Adidas Special, som jeg også har fundet i genbrug, mega fedt, og mine solbriller, jeg købte dem i Thailand. Og så er jeg bare klar. Nu er vores Uber kommet, og ja, jeg kan se klokken er 7:15. Arrangementet starter jo som sagt klokken 8, så jeg håber altså, at vi når det. Godmorgen og velkommen. Vi var til Harry Styles koncert i går, og det var mega fedt og mega nice. Og i dag der er det min kærestes fødselsdag. Det er den 3. juni i dag, og han bliver 24. Så vi skal ud og fejre ham nu og ud og finde noget morgenmad. Vi er virkelig sultne. Vi har sovet sådan relativt længe til klokken 9 i dag, fordi at vi bare var helt døde i går efter en rimelig sådan kaosrejsedag. Så vi glæder os til at komme ud og få noget mad, og jeg vil gerne have en croissant selvfølgelig, og noget kaffe. Og min kæreste, han vil gerne have noget English breakfast, hørte jeg ham sige. Jeg vil lige vise dagens outfit. Min top, eller min skjorte, er fra Sisters Point, og mine shorts er fra Primark. Og det samme med mine klipklapper. Ring fra Månesten, neglelak fra Normal. Halskæden med perler er fra Bershka. Og den her halskæde er også fra Månesten. Min armbånd herovre har jeg selv lavet. Så ja, det var outfit of the day. Men vi ses bare senere. Så nu har vi lige spist morgenmad og er på vej ud for at finde en kos, fordi der vil min kæreste gerne ind og se om de har noget lækkert tøj, og jeg fik en kaffe latte med to go, og ja, nu går vi egentlig bare, der er varmt, og det bliver op til 26 grader i dag, så det er mega lækkert, og det skal da bare nydes. Senere skal vi have øl. Lige nu der sidder vi på en lille café ved et torv i Paris, og vi venter på vores øl. Vi har også lige bestilt 2 øl og nogle pomfritter, fordi vi er lidt småsultne, og klokken er 14:30. Klokken er selvfølgelig vildt mange. Men vi har egentlig bare fået shoppet en del, og jeg har fået købt en lille gave til Lukas. En parfume fra Mango, og den duftede bare virkelig godt, så det var bare mega dejligt, perfekt og nemt. Og så har jeg købt lidt fra Bershka og sådan, og Lukas har også købt et par bukser og en gave til hans ven også faktisk. Så det er bare mega fedt og mega fint.
hej igen. Det er lidt lang tid siden, jeg har vlogget, men vi kom hjem til hotellet, og så har vi egentlig bare lagt og slappet lidt af, og lige nu der drikker vi en øl, og vi har fået en form for Pinot Chocolat croissant. Den var virkelig, virkelig lækker. Og jeg er hoppet i min Harry Styles bluse, som jeg købte i går. Mega fin. Det kostede 40 euro, og I just like it. Den er virkelig cute. Og så har jeg shorts på, som jeg sad på tidligere, og så tager jeg også sneaks på. Og ja, som sagt, så får vi bare lige et glas øl og et vinglas, fordi at det er de eneste glas, der sådan var, ellers var det kaffekrus. Så det blev altså et vinglas. Vi er også lidt fancy, det er jo Lukas' fødselsdag. Og det er sådan en 1664 blank. Nej, vent, det er ikke blank. Det er en almindelig Kronborg, og den er virkelig god. Og det er jo en fransk øl, så det er jo totalt passende for, hvor vi er. Og så nu har jeg så lige også gjort mig klar, været i et kort bad, fordi vi skal til at ud og finde et sted at spise inden længe. Vi håber på at kunne få plads på et sted, der hedder Bambini, som er sådan noget italiensk mad, som jeg har set en review af på TikTok, og man skulle kunne se Eiffeltårnet derfra, så det vil bare være virkelig fint. Så det håber jeg, at vi kan, og ellers så finder vi bare noget andet. Ja, det var bare lige en lille update. Skål! Jeg tænkte bare lige hurtigt, at jeg vil vise, hvad jeg har købt. Det første er sådan nogle hørebukser her fra Bershka. Bare helt standard, og de er mega gode i længden, og de kostede kun 20 euro. Og jeg har købt en mega smuk kjole, men jeg troede, jeg kunne passe small. Det kunne jeg så ikke. Så jeg skal have den i en M, tror jeg. Håber, jeg kan passe det, men jeg er heller ikke helt sikker. Og det er bare sådan en bandeau-kjole, og den er virkelig lang og flot. Og så har jeg købt denne her parfume til min kæreste i fødselsdagsgave, og den er fra Mango og hedder Sardina. Og den dufter mega godt, og de havde også virkelig mange andre dufte derinde til herrer, som duftede vildt godt, og den kostede 26 euro. Så jeg vil bare lige sige, at det er en lille anbefaling, hvis du ikke allerede vidste i forvejen, så har de altså nogle ret lækre dufte derinde. Og så min top, eller t-shirt. Vi har fået spist aftensmad, og det var rigtig lækkert. Vi spiste 3 retter. Mega fancy. Men det var rigtig godt. Vi fik faktisk kogt mimosa, så det var æg på toppen. Og det fik jeg til forret. Og så en steak med banæs og pomfritter. Og en creme brûlée til dessert. Og så en Aperol Spritz. Og det var bare mega lækkert. Dejligt. Og nu sidder vi og kigger på Eiffeltårnet. Vi venter egentlig på, at vores tog kommer, så vi kan komme hjem, fordi vi er ret trætte. Vi er overvejet at tage ud, men vi er bare sådan lidt smadret. Vi skal også hjem i morgen og sådan noget, så vi tager hjem. Godmorgen og velkommen til dag 3 i Paris. I dag er vores sidste dag, og vi skal med flyet ved 5-tiden i aften. Og klokken er omkring 11 nu, og vi skal til at tjekke ud af vores hotel. Vi har lige pakket det hele og fået plads til alt, hvad der nu var blevet købt af ekstra ting og sager. Og nu skal vi tage ud og spise en croissant og en kop kaffe. Vi har lige fået noget yoghurt, som vi købte i går. Bare som en lille tidlig, hurtig morgenmad, inden vi tog ud, fordi vi gerne ville strække den så længe som muligt. Men nu er vi ellers klar til at tage ud, og jeg skal lige have byttet en kjole, jeg købte i går, den fra Bershka, fordi at den er altså for lille. Så det skal jeg have ordnet, og så er der egentlig ikke andet, vi skal gøre end at hygge og sidde og finde en god frokost lidt senere, og bare, ja, tage det stille og roligt. Og så inden vi altså skal hjem i aften. Vi har fået morgenmad og har lige købt noget frokost, som vi har tænkt os at tage med til lufthavnen. Klokken er omkring 13:30 eller sådan noget lige nu, og vi tager egentlig mod lufthavnen nu, fordi at jeg har det lidt skidt faktisk, og ja, tænker egentlig bare, at vi tager derud nu, fordi det er også en stor lufthavn og så videre. Så vi har bestilt en Uber, fordi vi ikke kan orke andet. Så vi sender os ud på rigtig mange forskellige tog og metro og sådan noget, og ellers en bus, men vi ved ikke, om vi kan betale med kort der, så ja, det gør vi nu. Så det er status, at vi venter på den. Så er vi altså på vej ind i flyet og glæder os til at komme hjem. Vi har set en masse episoder af Klovn, fordi vi var her i 3 timer før tid.
og bare sad og lavede ingenting. Men ja, nu er vi klar til første fly ud af 2, så